Nej, det skal ikke være mig, der hele min bror. Du er ikke mig. Hej, Sara. Sara, vi havde dig. Du ser ikke sammen. Okay. Altså, du fylder sgu da heller ikke op. Jeg skal se, det er Sara, der lige kom her i. Så jeg gør den her. Og jeg har hovedet med at skifte sig med. Jeg har ikke noget indenunder den her. Ja, jeg har sgu det heller ikke. Du har da en top på, har du? Nej. Jo, den har. Kan jeg se her? Ja, det er nok en BH. Hvad er sådan en? Åh, det er varmt, Anne. Det er altså virkelig en ren, men vi forbinder det helt våd. Ja, jeg tror lige, jeg tager den af vandet. Det må du da ikke. Det er nødt til. Hvorfor skal man egentlig have forbinding på? Til støtte, så nu må du virkelig ikke gøre noget på den her hånd, okay? Fordi jeg bliver ved hånden helt stift. Hvordan ser den ud? Så skal der. Er det noget, der er flækket? Kan man se, om den er skadet? Må jeg se her? Og hvis det er bestemt, så vil jeg røre til forstået i kroppen. Må jeg se, hvor er det? Så er det. Og nu, ikke nu, fordi jeg har virkelig ondt i min hånd. Ja. Og du har ikke kunnet mærke det. Ellers er vi lige fryser. Ja. Tamar. Så vi lige nødt til at hænge den her lidt til tør, for den er våd. Okay. Sådan der.
Stop lejen her. Hvad så den går? Det er ikke sådan en rigtig hul. Det var sådan... Den er sgu da også våd. Du mærker min underbukser. Eller Sara, det er ikke sjovt. Jeg gjorde ikke det. Altså, det er ikke kun... Ja, det gør det bare ikke. Okay, her er her. Fyld den her. Jeg er også lige meget, om vi bliver helt gennembødt. Vi skal også gå undervejs. Ja. Der er ikke der skal sidde i vinden. Fuck, hvor de fryser. Ja, jeg begynder at fryse lige nu. Jeg tror, at okay, det er det sidste. Okay. Jo, fordi vi får lige lang betalt til sygehus. Kan vi komme på torsdag? Vi skal alligevel ikke ved på torsdag. Okay, jeg laver lige elevatorblik.
Og så drejer der lige rundt. Oh my god!